Hej og velkommen til min hårstylingsvideo, eller hvad man nu skal sige. Her på det sidste har jeg fået mange beskeder på Facebook, hvordan jeg sætter mit hår. Og det er sådan noget stort hår, sådan, hvad kan man sige, sådan Jeanette Paradise-agtigt hår. Så tænker jeg egentlig, at jeg gerne vil vise jer, hvis det nu var. Så jeg optager en video her. Og undskyld baggrunden, der er lidt rodet, men det er typisk mig, jeg roder tit. Altså, jeg har jo normalt krøllet hår. Så det første, jeg gør, det er at glatte mit hår, som I kan se. Jeg har gjort nu, eller nogenlunde, nu har jeg lige sat med det, så det begynder at krølle lidt igen. Så det eneste, man skal bruge, det er faktisk en børste, eller en kam, tuberingskam, og et hårlak. Man kan også godt bruge gelé, men det vil jeg fremråde dig, fordi hvis du bruger sådan noget gelé, Dax, Vox, så bliver dit hår sådan meget fedtet, og det holder ikke så godt sådan, som hårlak gør. Men så vil jeg bare starte med at vise, hvordan du skal gøre. Det første trin, det er selvfølgelig glatte dit hår, hvis du allerede har glattet det. Og nu kan jeg måske lige se mig, at jeg måske har lidt kraftigt hår alligevel. Så jeg skal ikke tupere det så meget igen. Men det kommer an på mig, du vil have det på fed. Og jeg elsker tykt hår, så derfor tuperer jeg altid mit ret meget. Så det eneste jeg starter med at tage sådan tot her. Og så tager min børste, og så drejer det mod min hårbund. Så det bliver sådan en knude. Efter det, så propper jeg hårlak i. Men det gør jeg så ikke ved hver tot. Jeg plejer altså bare sådan, som jeg gør nu her, og tuperer det sådan meget af gangen, som I kan se her. Så det bliver sådan giga tykt. Ja. Og så tager jeg hårlak i igen. Og så begynder jeg sådan. Og her bagved, der er det altid svært ved at få det. Fordi jeg kan godt, når jeg laver det her, så vil jeg gerne have sådan rundt for mig, ikke bare sådan, hvor det går lige ned, så pjusker sådan. Så derfor tager jeg sådan, hvad? Skal lige finde ud af, det er lidt svært. Så noget af det her hår, og så prøver jeg sådan at få det herover. Og tupere det. Og med det samme, så sprayer jeg det i. Og så holder jeg den lige. Og sådan i nogle sekunder, sådan 12-10 sekunder. Indtil sådan kan stå nogenlunde. Hvor er jeg? Det er lidt svært at se, hvad man egentlig laver her på cam. Så gør jeg det samme her. Og her. Og der. Og du kan godt se, at jeg ligner sådan en heks. Men ja, sådan er det vel. Og selvfølgelig har håret i hvert fald ikke godt af at blive tuperet så meget, som jeg tuperer det. Men altså, det har måske også overdrevet. Super, jeg ligner en trold. Lige meget. Det har måske også super overdrevet tupering. Men altså, man behøver jo ikke. Man behøver jo ikke have så meget tupering, ligesom jeg laver. Man kan jo nøjes med lidt med sådan en lille tuperingskam, og tage sådan små totter i håret. Men jeg kan nu godt lide det store hår. Og derfor, når jeg går i byen, gågaderne, folk ser mig på Facebook med billeder, så siger folk, at jeg minder mig om, jeg minder dem om Jeanette Paradise. Fordi at hun har også noget
stort, fyldigt troldehår. Ja. Så efter jeg har gjort det her, så venter jeg egentlig bare med at det tørrer, og det kan jeg godt mærke, det er nu. Så er der også tit nogen, der spørger, hvorfor jeg gør det hernede. Men altså, jeg synes det er pænest bare med det her heroppe, hvor det bare buler heroppe, og så går det sådan nedad, stille og roligt tyndere ud. Men det er så min mening, altså folk, jeg ved ikke hvad der klæder dig bedst, men jeg synes bare det her look klæder mig bedst. Så det var lige det. Så jeg tror faktisk, det er tørt. Jeg ligner jo, ja, det gider jeg ikke at sige. Og nu bliver det så måske ikke så perfekt, fordi jeg står ikke foran spejlet, det er noget helt andet end at sidde her ved cam og så lave det. Men jeg vil gøre mit bedste, så hvis det ikke bliver så godt, så pointen. Så jeg starter sådan med at redde det ud. Men ikke sådan for hårdt, det skal stadigvæk være det der knude halløj i. Sådan meget forsigtigt, altså sådan. Og sådan strøg det bare henover, altså, så det stadigvæk får den der tykke hår-agtig. Og så kan jeg mærke, at mit hår det er ret tyk lige nu. Ja, det er ikke lige det. Sådan der. Bare så, det var lige så det første. Så når jeg lige har regnet ud sådan her, så kigger jeg lidt, og nu synes jeg, at det ser meget grimt ud. Og det fik jeg lige en besked. Plejer til sådan tage mine hænder, og så sådan, krabbe det. Det ved jeg ikke, men sådan massere min hårbund, så det giver sådan en ekstra volumen. Sådan her. Og der er også dejlig massage. Sådan der. Ja. Altså lige nu, der vil jeg sådan set ikke gøre sådan mere ved det. For jeg synes nu, det er pænt nok. Men hvis man nu skulle, kan lige vise jer alligevel. Hvis du nu synes her også sådan, det er lidt for grimt, så tager du bare din kam, eller børste igen, og tuper. Hårlok. Og lad det tørre en gang til, ligesom du gjorde i sidste runde. Undskyld larmen i baggrunden, men det er min mor og min søster, der sådan snakker lidt højt. Jeg tror nok, det er tørt. Sammen igen. Og så, mor, jeg laver lige en film, vil du så gå ud? Mor, jeg laver en film, der kommer på YouTube nu. Og vil du så lukke døren? Tak skal du have. Nå, undskyld, det var lige min mor, der kom ind. Jamen det var faktisk bare det. Jeg håber, at I måske kunne bruge det til noget. Og måske vi dele videoen med jeres venner. Eller noget. Skriv nogle kommentarer. Helst gerne side. Eller måske et like videoen. Jo. Altså jeg vil gerne have sådan, at måske folk det sådan, kan bruge det til noget. Og det tror jeg faktisk bare det på det. Hvis der er andre videoer, jeg gerne vil se fra mig, eller fordi folk spørger tit, hvordan jeg kan lave sådan en stor knold, som jeg gør.
sådan gigaen, så kan I måske skrive til mig og spørge om det, kanon eller andre ting, så må jeg lige se, eller ja. Jeg håber, I kan bruge det til noget, og så vil jeg bare ønske jer god jul og godt nytår. Hej hej.